Så er vi i gang med den nye politiske sæson, og noget af det allerførste og vigtigste, det er jo selvfølgelig finansloven. Regeringen vil meget hurtigt fremlægge vores konkrete forslag til finanslov, og det man vil kunne se, når den kommer, det er, at fordi vi har ført en økonomisk ansvarlig politik, og at vi ikke som Venstre og de andre borgerlige partier ønsker nulvækst, ja, så kan vi forbedre vores velfærd. Vi vil komme med konkrete forslag, blandt andet når det gælder kræfthandlingsplanen. Finansloven skal jo vedtages med flertal. Jeg håber meget, at de forhandlinger, vi nu går i gang med, vil resultere i, at vi får en finanslov, som er først og fremmest kommet til i samarbejde med vores støttepartier, nemlig SF og Enhedslisten. Jeg håber på, at vi kan få lavet en finanslov, som både styrker den velfærden og som sikrer, at vi fortsat har økonomisk styr på tingene i Danmark. Det skulle være muligt, og jeg tror på, at det kan lade sig gøre med den røde blok.